Hej, hej. Så er vi her igen. Så sidder vi ude i udstuen. Woody og Daddy. Ja, og det er dagen med varm derude i dag. Nå, vi går i gang. Ja. I dag der skal vi snakke lidt om hate på de sociale medier. Faktisk temmelig alvorligt emne. Ikke for det, vi får nogen, og ikke for det, nogen af vores sådan i vores omgangskreds. Det er slet ikke noget med det at gøre. Det er bare generelt alle steder, der er så nemt at lave hate i dag. Både på de sociale medier og på sms og alle steder. Det vil vi gerne se, om vi kan få stoppet. Det ved jeg godt, det vi kan ikke, men vi vil prøve. Vi vil bare være med til at skabe opmærksomhed omkring, at der er jo et problem omkring, hvordan de unge mennesker skriver til hinanden. Prøv at tænke, prøv at være positiv. Hvis man går ind og ser en YouTube-video. Nu skinner solen. Går du ind og ser en YouTube-video, det er jo frivilligt, du går ind på den kanal. Det er frivilligt, du går ind og ser personen. Det er frivilligt, du går ind og ser videoen. Hvorfor gøre det, hvis du kun har negativt? Ja, så lad være. Så lad være! Det er ikke nemmere. Det er simpelthen så nemt. I får selv lov at bestemme, er det ikke fantastisk? Så lad være. Det er ikke nemmere. Jeg fatter heller ikke, at man har behov for det. Hvorfor har man behov for at gå ind og såre andre mennesker? Man ved jo, de her dårlige kommentarer, de skaber dårlig energi, og de sårer andre mennesker. Jeg tænker også bare, dem de skriver de der dårlige kommentarer, hvad får de ud af det? Altså andet end de bruger en masse tid på noget, som folk ikke giver at læse alligevel. Det er jo spild af tid for alle parter. Det er da rart at få noget positivt alle steder fra. Så bliver man da mere glad. Jeg tror faktisk, man bliver selv mere glad, hvis man selv skriver noget positivt. Så alle I hater derude, prøv at vende det om, og så tænk, nu der skal til at skrive en hate-kommentar, så bare sluk. I stedet for at skrive en hate-kommentar, så bare forsvind, sig det var det. De er rødden, de laver dårlige videoer, de er dit og de er dat. Så står Max derude og tager billeder. Nå. Det er fordi, vi er fane. Nå. Nej, det er det, jeg smurte mig. Lige. Så Max, gå der. Men det er selvfølgelig heller ikke fordi, der sidder vildt mange ondskabsfulde baser. Overhovedet ikke. Og, og som sagt, det er heller ikke fordi, vi får nogen for det, vi har gjort opmærksom på fra day one. Vi vil ikke have the hate. De bliver slettet. Ja. Men jeg tror også, at det er fordi, det er bare blevet for nemt. Altså, det er bare for nemt at stå og skrive noget, og man ikke ser... Jeg tror ikke engang på haterne, jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg tror ikke på haterne, de mener noget med det, de skriver. Tænk over. Det var så ikke meget godt i dag. Så, kom så. Skal vi slå? Nej, bare fortsæt. Vi skal da bare slippe af Morten der. Ui. Morten, klæder du ud. Klap, vi starter her. Skal du alvorligt hjemme med det her? Ja, ja, ja. det var svært at sige. Nå. Nå, hvad var det? Ej, nu er det gået en bongo ind. Nå, vi kører nu. Så kører vi. Han er stå sig Ej, det var godt en grim besked, det der. Du skulle sige Man kan ikke. Om igen. Hej! Nå, det var ikke noget. Hej. Nej, stop så. Det var godt nok lige en grim besked. Ja, men det er også nemt at skrive noget grimt. Det er helt anderledes, man står over for hinanden. Hvis man sådan skal være øjne til øjne, så er det altså ikke lige nemt at stå og slynge en masse beskidt i hovedet. Og det her, det var bare opsat. Det var jo selvfølgelig ikke, for det kunne vores søn jo aldrig finde på. Så nu tror jeg lige, vi prøver at kalde på ham. Så skal han lige prøve at komme ud, så prøver vi lige. Se, hvordan det virker, når man siger det. Sige det, ja. Det han har skrevet. Det skal vi lige prøve. Så er det plads! Og det var da ikke pænt sagt, hvad? Nej. Max! Maxe! Så må du gerne komme herude. Maxi! Kom herover. Kom skat, du skal lige herinde være med i morfars video. Max han skriver jo til mig, og det er stadigvæk opsat. Det er bare lige for at vise, hvordan det kan være. Hvad skriver Max til mig? Så læser du din egen besked, Max. Ja, man, det gør du. F*** dig, mand. Jeg vil have pizza. Du nej. Nej. Det er jo ikke det, du starter med at skrive der. Pizza i aften. Så skriver for. Hvad er der? Så skriver jeg, nej, jeg har købt ind til boller i karry og en lille smiley. Så skriver Max, alvorligt. Kig på far, når du siger de der grimme ord. Alvorligt. F*** dig, mand. Jeg vil have pizza. Du er f***ing idiot. Jeg kan love for, at der vanker skrammer, når jeg kommer hjem. Okay. De ord,
de er jo ikke... De ord, de er jo ikke engang for det, de er så skræmmende. Men det lyder da anderledes, når man siger det, som hvis man skriver det. Eksempelvis, så kunne Max jo godt bare have skrevet det sådan her. Så kunne det jo godt være, for det første, så havde det jo ikke... Det er jo kun det halve, han skulle skrive. Nu ved jeg godt, de skriver ret hurtigt. Men så var det kun det halve, han havde skrevet. Og så havde det faktisk været rigtig pænt og sødt. Så Max, hvis du nu prøver bare at sige det, som du har skrevet. Bare lige for at høre, hvad sødt det lyder. Ja. Please, kunne virkelig godt have pizza, så du var den sødeste far. Nå. Det er der et eller andet sted. Et eller andet sted, så er det da bare bedre. Ja. Altså, det er da bare bedre. Og de der kommentarer her, det er jo selvfølgelig bare nogen, vi har opsat, for Max kunne ikke få noget at skrive sådan. Nogle af de ord her, det er jo peanuts, i forhold til, hvad der kommer ud en gang imellem. Men det sidste her, det giver pizza. Det giver pizza. Det gjorde, det fik han i går, så det passer. Tak for lånet af dig, Max. Ja. Så må du godt. Så må du godt smutte. Ja, jeg skal lige skubbe dem op. Ja, ja. Øj, det giver næsten en morgens, det her, gør det ikke det? Jeg ser altså lige med lidt lukket øjne, for det er, at ellers skal jeg snart ind og hente nogle solbriller, for det bliver endnu mere varmt. Men husk nu, du skal tænke dig om, inden du skriver en kommentar til en anden person. Og nogle gange, så synes jeg, det værste, det er, hvis man bliver personlig. Der kommer kommentarer, som er personlige, som går på folks udseende. Det er da nok noget af det værste, man kan gøre. Det er jo de færreste, der kan gøre noget ved deres udseende. Ja. Andet end man skal til en operation. Jo. Der er jo ikke nogen i den her verden, der har bestemt, hvordan man ser ud, når man bliver født. Og det er jo heller ingen, der skal bestemme, hvordan en anden person skal se ud. Nej, du har ikke ret til at dømme, hvad der er smukt og hvad der er grimt. Nej. Vi er alle sammen forskellige, og det skal vi have lov til at være. Alle rummer noget smukt. Jeg er jo en del pænere end han er derovre. Det kan man ikke gøre noget ved. Au. Se, og man må heller ikke slå. Det var bare lidt kærlig slag. Hvis du nu skal sige noget pænt til mig, så bliver jeg også glad. Ja, ja, det skal jeg ikke lige nu. Nej. Nej. Altså ikke. Nej, men fokuser. Fokuser på det pæne. Fokuser på det smukke i folk. Der er altid noget godt at finde. Man skal i hvert fald ikke lave alle de hate. Lad nu være. Et gammelt motto, der siger, behandle andre, som du selv vil behandles. Det synes jeg faktisk siger rigtig meget. Næste uge. Far, må jeg ikke nok bære mit fredagsslik nu, så er du sød. Ja, vi tror på, at det kan betale sig at opføre sig pænt. Nej, jeg tror ikke. Ja, vi ved. Så det her, det var jo bare lige en lille kort video om hate på YouTube. Opfør jer nu ordentligt derude. Over for alle. Og nu kommer solen en gang til. Nå, men vi vil slutte den her video af. Håber I alle sammen har det godt, og en god sommerferie til alle sammen. Og husk, vi elsker jer alle sammen, og... Og for ordentligt, især over for jeres mor og far. Ja, men også de andre. Og alle de andre. Vi ses. Hej, hej. Hej.